Hej og velkommen til. Det her det er Hårsløv Strik, og jeg hedder Charlotte, og vi er kommet til episode 16. Det er lørdag den 28. oktober. Det er bare sådan, så ved man, hvornår jeg sidder her og optager. Har jeg en masse ting, jeg skulle huske at sige? Det tror jeg, det kommer senere. Jeg skal lige tælle mig varm. Men ja, jeg hedder Charlotte. Jeg bor her i Aalborg med min mand og tre børn på 10, 16 og 19. Og en hund og en kat. Og lige nu der har jeg den mellemste på 16 hjemme. Han ligger op i hans seng, så jeg satser ikke på, at han forstyrrer. Far og datter er ude og gå tur med hunden, og den ældste er ude at køre go-kart. Så jeg satser ikke på en masse forstyrrelser, men man ved aldrig. Det er et familiehjem. Det er 3 uger siden, jeg sidst lavede en podcast, og det var til Knit-a-thon. Det var en dejlig, dejlig dag, og jeg fik strikket en masse. Og siden det har jeg haft efterårsferie, så jeg har fået færdiggjort og strikket på flere ting. Og ja. Første færdige projekt i efterårsferien, som jeg først fik lagt et billede på Instagram af i går, og det er fordi, jeg plejer at tage mine billeder udenfor, og vejret har været helt afsindigt dårligt. Så jeg synes ikke lige, jeg havde lyst til at stå derude i regnvejr, men i går, da jeg kom hjem fra arbejde, der var der tørvejr lige i lidt tid, så kunne jeg få taget et par billeder. Så I får lov at se den her nu. Det er min Mia Sweater Chunky, som jeg blev inspireret til at strikke ved at se med inde ved Jeanette Furgaard af Woolly Gardner. The Woolly Gardner. Den synes jeg bare, den var fed, den hun havde lavet, og gå over og se den over ved hende, for det er virkelig en flot trøje. Den her, den har jeg så strikket af Cascade. Eller først så ser jeg her. Mia Sweater Chunky af Coco Amour Knitwear. Det er den her. Den findes også i en der bare hedder Mia Sweater. Jeg mener, strikkefastheden på den er 20 masker, så det passer nok med sådan noget med en fingering og en mohair. Altså, i en eller anden form for, I ved godt, hvad fingering er. Strømpegarn, noget, der løber 200 meter per 50 gram, eller 400 meter per 100 gram. Jeg skal passe på med det der med at blive så indforstået nogle gange. Det har selv taget mig ufattelig lang tid at lære et par af de der amerikanske termer for garn, så det er lidt dumt, jeg sidder bare og taler om dem, som om det ved alle. Jeg vil bare lige se på den her, hvad det var. Den her, der er strikkefastheden 15 masker per 10 cm. Så jeg havde tænkt, at jeg skulle strikke en large, men da jeg kom i gang, så skred min strikkefasthed lidt. Altså når jeg strikker i det her kaskadegarn, og undskyld, reklame, jeg har fået det her af Amrit Strik reklame. Men når jeg strikker i det her, altså det er den, der hedder Cascade 220. Og den er, der er 200 meter per 100 gram. Så det er det, der svarer til, der, til en DK weight vægt. Men den fylder bare meget. Det gør den i hvert fald for mig. Så jeg tror, min strikkefasthed den endte mere på 14 masker i den her. Så derfor, altså når man startede den op, så var det samme maskeantal i helt herned til i størrelse medium og large, hvis jeg nu kan få udtrykt mig ordentligt. Så i stedet for at blive med at tage ud til en størrelse large, så stoppede jeg ved en medium. Det var sådan, jeg gjorde. Ja. Så det blev kun en medium. Ellers så ville jeg normalt sige, at jeg skal have en large eller ekstra large. Men ja, jeg strikker det ind i den her. Hvis lyset er lidt mærkeligt i dag, så er det fordi, jeg prøver noget for første gang. Fordi selvom det er klokken den kun er 11, så er der godt nok dunkelt udenfor. Så jeg har faktisk tændt for det der ring light, jeg købte, da jeg startede med at lave podcasts. Og så er jeg skruet ned på den laveste styrke, fordi jeg kan ikke lide det der lys, der skinner mig i øjnene. Jeg er lidt sensitiv omkring det. Så hvis det hele selv er anderledes, end det plejer at gøre, så er det altså fordi, der sidder lige en et lys omkring telefonen, som jeg optager på.
Og derfor så synes jeg måske, det giver ikke helt... Altså det her, det ser mere... Altså når I kigger på mig her, det ser mere rigtigt ud, end når jeg gør sådan her. Det her, det ser sådan lidt gult-agtigt ud. Det er ikke helt korrekt. Jeg tror, det er den der ring light, der... Prøv at se her. Gør jeg lige sådan her. Slukker vi lige for den. Ja, det bliver mere korrekt. Stiller vi lige for den. Og sådan der. Ja. Så har jeg lagt den sammen med den her hvide silkmo her fra Lana Gatto, hvis man nu lige kunne se det uden der var genskin i. Det har jeg købt nede ved garnudsalg. Det er også det, de har ved Smuksak. Og jeg vil sige, det her, det synes jeg er blødt og lækkert. Jeg ved godt, der er nogen, der er lidt altså mere kræssarte. Jeg tror ikke, Michael ville ikke kunne gå med det bare sådan op til halsen. Det kan jeg sagtens. Men den her, den er altså bare ikke lige så god, som den mohair garnudsalg havde før. Jeg synes, den er. Ja. Den er bare lidt kras. Ja, og uden at jeg skal være for videnskabelig omkring mohair, så prøver jeg alligevel. Jeg tror, det har noget at gøre med det der med de der mohairgeder, hvor tit man klipper dem. Fordi oppe ved Anita's World, der har hun en mohair, som er seriøst blød. Og det er vist noget med, at de mohairgeder, de bliver ikke klippet ret tit. Og ligesom når man bliver klippet ved frisøren, så lige i starten, så føles ens hår også sådan lidt stikkende. Det skal lige sådan, ja, slides lidt, før at det ikke stikker i. Og det tror jeg, det er det samme, der sker med det her mohair. At det er bare, det stikker bare lige lidt. Så jeg kan godt mærke, at den vil gerne stikke mig lidt heroppe i halsen. Jeg tror, jeg er ikke krassart, men jeg er heller ikke lidt lobbyglad. Så jeg er sådan en mellemting. Så må man ligesom selv vurdere, hvad man... Men det er en god tyk sag, og den... Ja, den røg bare lige af pindene. Det er... Ja, hvad pind har jeg strikket den på? Pind 6. Så det var en god, nem og dejlig sag. Jeg har en trøje mere, jeg vil vise jer. Jeg er også blevet færdig, og den synes jeg er lidt tyndere. Så jeg vil lave et lille skift. Pauser jeg lige, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Pling! Pling! Ja, så er jeg tilbage. Det er min spring fling, som på en eller anden måde kom til at tage mig lidt lang tid at komme igennem. Det er nok det der med, at jeg synes, den var lidt kedelig at strikke. Men jeg må bare sige, som nogle af mine medpodcaster, jeg så den første gang ved Anne Brygger. Så jeg den også ved Dorte lige nogle gange mere. Og de havde strikket den her spring fling. Det er bare... Og jeg har egentlig ikke gjort... Altså, jeg har lavet den med lange ærmer, og jeg har lavet den længere i kroppen. Fordi... Jeg har faktisk ikke... Altså, jeg vil gerne gå i kjoler, men jeg går næsten altid med en cardigan ud over en kjole. Jeg synes ikke, mine kjoler, de passer til at have en trøje på ud over. Så er de med ærmer, og så er det noget klumpværk her. Så er det sådan nogle halve... Nej, hvad hedder det? Tre kvart ærmer. Så sidder det som sådan noget klump herinde i, eller... Ja. Jeg vil egentlig gerne have looket. Jeg har bare ikke fundet den rette kjole at have på under. Så overvejer jeg faktisk allerede, at den her kunne jeg godt tænke mig i en kortere version. Jeg rejser mig lige op. Jeg skal lige afbryde den der. Nej, det gik væk. Min søde svigerinde ringede lige til mig. Charlotte, hvis du sidder og ser med, så har jeg lige lavet være med at tage telefonen. Fordi jeg laver podcast. Så du var næsten med. Ja. Den her spring fling, det er den, der har det her, hvad det hedder det, en brudt rib, eller en perlerib, er det ikke det, det hedder? Som ligesom går herfra, og så laver den her. Og der er altså ikke noget fikumdik i det. Det er ikke fordi, man gør noget, altså, du strikker herned, du strikker og starter opfra, strikker ned, og så når nu du skal til at tage fra til ærmer og krop og sådan noget, jamen, så skal du slå x antal masker op, og de bliver altså slået op her. Og så strikker du ned, hvor der er en instruktion på det her. Og selvfølgelig også det her. Og strikker ned og strikker kroppen. Og så samler du op til ærmet her. Og så strikker. Altså inde i mit hoved, der, dengang jeg så den første gang, så tænkte jeg et eller andet med, at der skulle ske noget her i forhold til ærmet. Men det er altså bare et mønster, som starter her og går ned. Og så er der så den her lille split hem, og det er det, hvis nu jeg lige kunne komme ordentligt tilbage.
så kunne jeg ligesom se, hvor langt den var. Altså, her er min lommer og min... Jeg skal lige finde min... er det ikke her? Min hofte, min hofte er her. Ja, cirka her. Så den går lige lidt nedover, men det er noget at gøre med at få skjult den der mavepølse. Jeg bryder mig ikke om, når det sidder her. Det er ikke et flatterende look på mig. Det er jo ikke lige frem og fremhæve det der, den hule der. Men jeg har strikket den i ramafinul. Og det er så, jeg skal sige reklame igen. Jeg tror altså ikke, det er noget, I kommer til at høre 100 gange fremover. Jeg har bare det der med, at jeg har været så mega heldig lige oven i hinanden. Så kommer det til at virke som om, at jeg bare får sponsoreret hele tiden. Det synes jeg ikke, jeg gør. Men ja. Amrit har været så sød at sponsorere Rauma Finul til den her. Jeg prøver lige igen det her med at slukke lyset, så I får et bedre... Eller fordi jeg synes virkelig, farven den er flot. Prøver lige. Ja, det er bedre det her. Jeg vil tro, det er sådan noget med, at den er farvet på grå. Og så får den det her melerede udtryk. Yep. Prøv at skrive lige tilbage til mig, om I synes, det er irriterende med den ring, med det her ring light, eller om det er ligegyldigt for jer, eller... Ja. Jeg har svært at vurdere det. Ja, Spring Fling, det er den her. Og hun hedder Josefine Åkerstrøm, eller Pilastigan. Pilastigan. Og I kan også godt se på billedet, at den er ligesom kort, altså med trekvartærmer og lidt mere cropped, hvis jeg kunne finde ordene. Men ja, jeg har jo så strikket den i den der ramafinul, og så havde jeg noteret ned. Øjeblik. Jeg har skrevet, jeg hedder Bella Hun på Ravelry, og jeg hedder Charlotte Horslev på Instagram. Og inde på Bellahund, der opdaterer jeg mine produkter, mine projekter med mængder og sådan noget. Så der kan man altid gå ind, jeg skriver også, i hver, altså ellers er det en, så har jeg glemt det. Jeg plejer også at skrive pindestørrelse og sådan noget ind, så man ligesom kan se, hvad er det, jeg har gjort, og hvad størrelse har jeg strikket. Men jeg har strikket størrelse 4, og så i det der ramme fino, der har jeg faktisk kun brugt 5,5 nøgle. Altså, så den vejer 276 gram. Altså, og så er vi stadigvæk enige om billigste pris ved, hvad hedder hun, Amrit. Jeg så den kostede 35 kroner. Jeg så den på tilbud et eller andet sted på et tidspunkt til 34 kroner, så tænkte jeg, hvad? Det skal være bedre tilbud for, at det ligesom er et tilbud i forhold til Amrit, synes jeg. Så må du godt lide. Nå. I hvert fald, når man ikke, hvis man kun skal bruge, for mit vedkommende, så 6 nøgler til sådan en her, så kunne jeg så spare 6 kroner ved at købe det et andet sted. Det giver ikke mening for mig. Men i hvert fald, den koster 35 kroner nøglet. Og jeg kan virkelig godt lide det garn. Og så min søde kollega Liselotte siger så til mig en dag, for hun skulle nemlig til at strikke noget i ramafinul. Og det er jo det der med, vi bor jo i Ålderen. Det er jo, vi kommer jo ikke lige forbi over ved Amrit og ser alle hendes farver i ramafinul. Eller for den sags skyld. Og nu sidder jeg lige og tænker, jeg tror faktisk, måske Garncafé Messina er begyndt at forhandle en fin ud. Det er der noget, der siger mig. Så kunne hun også have taget det andet. Men hun bad mig i hvert fald om ikke jeg gad at tage de farver, lige tage mine farver med i ramafinul med på arbejde, så hun lige kunne se, hvad, om jeg havde en farve, hun skulle. Så hun bedre kunne se den og vide, hvad hun skulle vælge. Og jeg var sådan lidt, jo, kan vi pejle os ind på sådan en retning i farverne, fordi... Nu skal det så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, jeg har så 18 farver. Altså, jeg havde 18 forskellige. Så jeg havde 18 nøgler med på arbejde. Ja. Men så siger Liselotte så, hvorfor laver du ikke farvekort med, med dem, du har? Jeg tænker, nå ja, det kan jeg da godt. Så ud og købe pap. Og så op til Luna. Hun havde, min datter Luna, hun havde sådan en, ja, hvad hedder det? Ligesom en hulmaskine. Men den kunne så lave hjerter. Det var det, hun havde. Og så har jeg simpelthen siddet og... klippet dunder af de nøgler, jeg havde, og skrevet farvekoderne, fordi så hvis jeg får nogle nye farver hjem, så kan jeg da putte nogle flere på, men
Det synes jeg faktisk. Det var en god idé, Liselotte. Så det har jeg gjort. Altså, jeg kan jo selvfølgelig også bare kigge ned i min skuffe med alle de farver, men nogle gange, noget af det løber jeg jo så også tør for nogle gange. Og så er det jo ret smart, at man lige har den her. Altså, alt det her over, det er ikke så meget mine farver. Men det var noget af det, jeg købte der også. Det var noget af det, jeg købte til at lave Halloween-pynt og lavede som mine hele fire små græskar. Ja, nu har jeg til en anden gang. Jeg ser med inde ved Henriette strikker sludder, og hun er også god til sammen. Så køber jeg lige ind, så har jeg lige det på lager. Det gør jeg så også. Det bliver nok mere herover i mine farver og hernede. Ja, der er vi sådan rimelig godt. Ikke, hvad skal jeg se her? Dem her, det er sådan lidt mere tvivlsomt. Det bliver sådan lidt beige og sådan noget. Det er ikke så meget mig. Men ja. Bare lige for at vise, at sådan en havde jeg lavet. Nå. Så det var anden færdig projekt. Så Karin, strikker romantik. Skulle bruge nogle... Jeg har lige testet den der Back to the 80s socks. Back to the 80s sock. Ej, opskriften hedder socks. Men ja. De har en samstrik i gang. Hvis I skynder jer, så kan I nå det. Den kører ind til tirsdag. Men det, den bliver strikket på, hvad er det på den? 3,5, 4. Jeg kan ikke helt huske det. Den tager ikke så lang tid at lave. Men i hvert fald, det har jeg testet. Og så spurgte hun os, der har testet der. Men der var nogen af os, der havde lyst til at hjælpe med at teste nogle forskellige strømper med nogle forskellige hælkonstruktioner til noget undervisning, hun skal til at lave. Og det, ja, det er jeg så med til. Så, ja, indtil videre har jeg testet et par. Og det er sjovt med dem her, det er altså, det er det samme garn, men jeg har simpelthen valgt at sige, at jeg vil ikke skelne til, hvornår jeg starter og sådan noget, så de ser, jeg synes, de ser fuldstændig forskellige ud, de her strømper. Altså man kan jo godt se, at det er, hvis jeg gør sådan der, at det er det samme. Men jeg synes bare, at den her, det er jo sådan, det er jo blandt sådan en, ja, mere rød sok, og den her mere sådan lyserød, grå-agtig. Men det er, det var for at teste den her, og sådan en har jeg aldrig prøvet at lave sådan helt. Jeg tænker godt, at jeg må fortælle for Karin, at det er en wrap and turn. Og så er det noget med en procentdel over strømpen, der bliver til hæl. Og så giver vi jo selvfølgelig vores feedback og sådan noget. Her kan jeg så sige, at jeg har en lav rist, så den her er ikke mega god til mig. Det bliver en god hyggesok, men den sidder ikke sådan til omkring min fod. Jeg tror, den er bedre til folk, der har en lidt høj rist. Og garnet, der kommer der mere af, men det var fordi her i efterårsferien, man skal simpelthen passe på, hvem man er sammen med. I efterårsferien, der var jeg sammen, var jeg i en lille strikkegruppe med nogle fantastisk søde kvinder. Men jeg er så glad for, at jeg har fået lov til at være en del af deres strikkefællesskab. Det skal I vide, det er jeg glad for. Og de sad så og snakkede om, der var to af dem, der skulle op til Mayflower op i Brønderslev. Der i efterårsferien, jeg tror faktisk, det kører hele måneden. Fordi oppe i deres butik, oppe i Brønderslev, der var der 30% på alt garn. Jamen, det er sådan noget, skal jeg ikke høre. Og så begyndte de så at snakke om noget nyt strømpegarn, de havde fået derop. Og da jeg så det, så tænkte jeg, det var godt nok også pænt. Ja. Så jeg har været derop, og så har jeg købt det her, det hedder Premium Sock Wool. Jeg tror altså, det er lidt, jeg tror, det er nyt. Jeg synes ikke, jeg havde set det før. Og det er den her, altså jeg har købt mere, men det kommer under køb. Men den her, det er så den første, jeg tog hul. Det her, det kommer til at se sådan derud. Yes. Det var, undskyld, der sker altså et eller andet med, når man sidder og roder med garn. At der er fnuller i luften. Så kommer vi til, hvad jeg så har i gang. Hvad skal vi lige sige? Jeg tager lige fra en bestemt rækkefølge. Yes. Min Kutar. Så siger vi reklame igen. Fordi det er det garn, jeg har fået af Bay Kilrik. Det her. Rosarius 4. Romaria.
Og Kutar, det er den her fra Sai Nordlund. Den her. Den har været på besøg ved min mor. Og jeg har haft gang i alt muligt andet, så jeg har faktisk overhovedet ikke haft den op, siden hun kom og gav mig den. Så sådan her, når jeg afleverer noget af hende, så får jeg det tilbage sådan her. Bakker lige her igen. Det kan godt være, jeg tror måske, jeg har fået hende til at strikke lige lidt for meget. Det bliver en meget lang bluse ellers. Men det, jeg skal lige have den på, fordi jeg skal selv lige lave en rib hernede. Det er fordi, vi aftaler altid bare et stykke, hun skal strikke her. Fordi så kan jeg finde ud af præcis, hvor langt det er. Jeg tror måske lige, jeg skal pille den centimeter op. Undskyld, mor. Eller også skal jeg ikke. Det er fordi, det er bagsiden, det her. Ja, det passer bedre. Det passer bedre. Men er det ikke et flot mønster? Og det er et lækkert garn. Jeg vil sige, fordi nu har jeg jo fået det her, det er jo fordi, jeg skal give reklame for det. Og det vil jeg meget gerne. Jeg vil også gerne fortælle ting, som måske vil, nogle andre vil synes var træls eller et eller andet, og sige, det har jeg måske ikke sagt. Så det vil jeg gerne fortælle. Men jeg synes ikke, det er træls. Garnet, det kan godt gøre sådan her nogle gange. Der kan godt lige være sådan en lille... Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan... Ja, undskyld mig. Det er ikke sikkert, at der kommer noget nu. Det gør der selvfølgelig ikke. Nu gider jeg ikke sidde og bilde det hele op. Og men I kan... Kan man fornemme det her? At garnet vil også gerne... At det er nogle steder, der er ligesom om, det ikke er så stramt spundet. Og så kan man godt lige komme til et sted. For eksempel her. Kan jeg lave en sammenligning mellem de her to? Ej, det er lidt dumt det her. Kan I se det? At noget er ligesom, her er det lidt tyndt, og her er det lidt tykt. Men det gør ikke mig noget, og jeg synes, det får sådan det her lidt, et lidt mere autentisk, ulide look. Det er dumt at forklare det på den måde. Så det, men det er mere bare for at sige, at så er der ikke nogen, der kommer og siger, ej, det var bare træls, hvorfor det mit gang gør sådan, gjorde de det også sådan. Det gør mit også, hister her. Men, altså for eksempel lige her, der er lige en lille dut her. Altså, det er ikke sådan, at de kommer hele tiden. Nu kan jeg jo se alt det her, hun har strikket. Det er jo ikke, altså... Man kan jo også pille den ud, hvis det er. Det er jo stadigvæk en lav pris til så meget garn. Fordi alt det her... Indtil videre har jeg brugt, og min mor brugt... Skal vi se. To nøgler, og så det her. Så to og et halvt nøgle har vi brugt indtil videre. Jeg tror, jeg ender med at bruge fire nøgler. Det er mit bud. Og så koster det. Kostede det 75 kroner lige der omkring. Det mener jeg. Så det synes jeg er yderst rimeligt. Men det er altså det er et lækkert garn. Min mor oplevede på det nøgle. Nu har jeg jo strikket med to nøgler, og min mor har strikket. Så det her nøgle, det havde hun, oplevet, at hun havde. At der var et par knuder i, men det er jo også det, der kan ske. Nu skal jeg prøve at se, hvor mange hun så havde. 1, 2, hun har haft 3. Hun har skiftet, jeg kan se, hun har lige været nødt til at lave noget hæftning herinde 3 gange. Men den her, den skal have nogle ærmer, og kroppen skal blive færdig og sådan noget. Den er jo bare mega. Ej, jeg synes virkelig. Og jeg synes, at garnet egner sig mega godt til det her. Og lige om lidt, så sætter jeg en lille film på med noget andet, som jeg også strikker. Min Avena, som jeg også strikker i det her. Og der har jeg været ved at skylle det op. Det forklarer jeg også. Det er nu undskyld af, fordi nu får I lige sådan et dobbelt konfekt. Men det er fordi, jeg vil bare gerne lige sige, at det her, jeg ved, at det her mønster, det kommer til at ligge sig helt vildt pænt, når den bliver skyllet op. Det er ligesom om garnet, det bare slapper helt af sig. Så det kan godt virke sådan lidt... Ja, det ved jeg ikke. Fast. Ja. Det blev helt anderledes, da jeg skyllede det op. Men, ja, den her, den skal jeg arbejde videre på, men jeg har lige nogle andre ting, jeg er i gang med. Som også lige, det ender med, at morgen kommer tilbage med den, som I ser lige om lidt.
uden at jeg har fået gjort noget for den her. Og nu pauser jeg lige, fordi jeg er mega dårlig til at lave et klip. Jeg kan kun finde ud af at klippe ting sammen. Så. Hej og velkommen til mit soveværelse. Jeg synes lige, jeg har svært ved at finde ud af, hvor jeg skal kigge hen. Jeg sidder et forkert sted. Jeg vil skynde jer at vise jer noget, inden min mor og far kommer. Fordi min mor skal have noget med hjem og strikke videre på. Så det vil jeg gerne vise jer inden. Jeg har det i den her fine, fine taske fra Marius Hygge. Jeg var jo så heldig at få noget garn fra Bakilrik. Det er... Ja, undskyld, jeg kommer sådan helt forkert ind i det. Jeg er næsten lige stået op. Men jeg skal skynde mig. Det er det her Rosarius. Og hvor har jeg så den anden hen? Nå. Og så er det den her. Altså det her, det er jeg selv købt. Jeg har fået en brun, som I ser på et andet tidspunkt i afsnittet. Men det her, det har jeg fået Pio Pardo. Det her ser sådan her ud. Og fra By Killerik. Reklame, reklame, reklame. Jeg har et helt fed, hedder det vel, stadigvæk tilbage. Jeg tror, der er 50 gram i sådan en. Den ligger selvfølgelig nedenunder. Jeg sidder oppe i mit soveværelse, fordi hele huset er fyldt med mand og børn, larmeren og I ved. Men jeg har skyndt mig her i efterårsferien at strikke det her bærestykke på en Avena af Jennifer Steingass. Og da jeg var færdig med at strikke det, så synes jeg, det var stort. Det var sådan helt, det stak både ud på ryggen og alt muligt. Så jeg satte et par vejer i den, og så har jeg været nede og skyllet den op. Aften til at ligge og tørre, så det lige glattede sig ud. Og altså, den er jo ikke blevet mindre af det. Altså, den er ikke vokset i vask. Men det er bare det, at den har lagt sig ned, har gjort, at den ser ikke så stor og brunjagtig ud mere. Hvis jeg nu gør sådan noget, så kan I ligesom fornemme. Jeg har åbnet alt, hvad jeg kan af gardiner og sådan noget ved vores soveværelse, sådan at I ligesom kan se. Jeg synes, det er ret farverigt, det jeg ser på skærmen i forhold til, hvordan det ser ud her. Ja. Så I kan måske ligesom fornemme her, at jeg havde strikket her til cirka, og så er jeg skyllet op, så her ser det lidt anderledes ud. Jeg har lige strikket et lille bitte stykke mere. Den er alt stadigvæk, det er lidt til den store side. Jeg har strikket en størrelse F, tror jeg det hedder, i opskriften. Der kunne jeg måske godt have gået ned. Det er fordi, jeg ligesom har fået det her med, at jeg kan godt lide, at der er noget positiv is her. Men jeg er ikke sikker på, at det fungerer specielt godt i et rundt bærestykke. Altså i hvert fald ikke sådan med mønster. Så det kan godt blive sådan lidt chunky. Det ved jeg ikke. Fordi garnet ligger jo dobbelt her. Men se lige det her mønster. Er det ikke bare pænt? Og jeg synes, det fungerer mega godt i det garn her. Ja. Det ville jeg bare lige skynde mig at optage, fordi min mor kommer og skal glatstrikke for mig. Så hun får det med, og så synes jeg, så var det træls, at jeg skulle gå og vente på, at jeg kunne vise jer det, når jeg fik det tilbage. Det her, det er det, jeg selv har lavet indtil videre. Og så får hun den. Og nu går jeg tilbage til... Ja, jeg ved jo ikke, hvornår jeg egentlig har tænkt mig at sidde og optage det her. Jeg håber på, at jeg får det gjort i eftermiddag, når min mor og far har været her. Men hej. Ja, det. I ved jo ikke. Men nu har I lige set en video omkring min Avena. Det her, det er en af de her, hvor jeg overhovedet ikke kan regne ud, hvor lang tid det bliver, fordi jeg laver alt muligt klip. Jeg skal ikke pytte med det. Jeg laver ikke, Knitathon Edition den her gang, så om det bliver langt eller kort, det... Og hvis I synes, det bliver for langt, så kan I jo bare pause mig, klikke mig over, gør hvad I vil. Det var de to ting. Og så har jeg noget andet, jeg har i gang, som jeg overhovedet ikke har strikket på siden her. Ja. Jeg skulle jo strikke det der sommerfugl. Hvis nu I har set med før, så skulle jeg strikke det her Inas sommerfugle, som jeg ikke kunne finde ud af.
Nu har jeg så set med inden ved Liv Lykke. Og nu er jeg fortrøstningsfuld igen, fordi hun sagde noget med at droppe nogle vendepinde, og det tror jeg, det er det, jeg skal gøre, for jeg tror, det var for mange ting. Jeg kunne ikke finde ud af det i mit hoved. Så sad jeg her og viste jer, at det var det her garn, jeg havde købt der til, og at jeg derfor var begyndt at strikke et hjemmebrygget sofiskaf til Luna. Og så kom jeg til at kede mig ved det. Så pillede jeg det op igen. Altså det her garn, det blev strikket nogle gange efterhånden. Så var jeg på Ravelry, for jeg tænkte, det må jeg måtte kunne finde et eller andet, der bare lige... Og jeg, der er inde i min søg, det er ikke dagligt, men næsten, der er lige inde. Og sådan bare lige tage de nye, eller de opskrifter, der ligesom er mest populære, eller hvad. Jeg plejer ligesom at bladre de to første sider frem på Ravelry. Så kan vi finde det bedste billede af det. Og så lå der den her. Jeg er glad, du også kan se det. Kan I se det? Firebird scarf. Jeg forestiller mig, at det er noget, som kan blive lige så stort eller lille, som jeg vil. Jeg ved, at Luna, hun er ikke til, at hun vil ikke have, at det skal være sådan mega bredt her. Det skal bare være noget, der kan vikles omkring halsen. Og, altså, jeg ved godt, man må ikke vise opskriften, så jeg gør det bare sådan her. Det er på en side. Der er en lille forklaring på, hvordan man tager ud, og en lille forklaring på, hvordan man tager ind. Og ja, opskriften er gratis. Firebird scarf. Black Cat Knitting Company. Jeg ved ikke, hvad man skal... Hvis man søger på Firebird scarf, så burde det jo komme frem. Det var i hvert fald gratis, det jeg fik det. Om det har været sådan en eller anden intro-ting, det ved jeg ikke. Der er også nogle billeder her, hvor folk de har den på. Altså. Ja. Hvorfor det ikke skulle være et Sophie scarf, det kan jeg ikke forklare. Men altså, fordi jeg jo så pillet op nogle gange, så ser det altså noget krøllebølle ud her. Det er noget med at tage ud og så tage en lille smule ind. Tag mere ud, end man tager ind. Så bliver det jo lidt bredere, og så begynder det at gøre sådan. Men meget simpelt mønster, så det er sådan et, jeg tænker, det. Ja, det er godt at tage med. Og jeg har det nede i den her søde lille taske, som jeg har bare reklame Tina Majcherik, som hun har sendt til mig. Og jeg har stadigvæk den anden til at ligge inde i skabet. Jeg skal bare lige finde ud af, hvornår og hvordan og hvorledes. Fordi, ja, det skal laves som giveaway. Og jeg tænker, det skal være herinde, fordi det er jer, der er så søde at se med herinde. Jeg skal have chancen. Det var den. Så, nå jo. Den var jeg også i gang med sidst. Jeg strikker lidt mere på den. Men min Snowflower Vest. Den er her. Nu har jeg fået lavet ryggen og det hele, og den er samlet. Men det er bare fordi, der er en lidt lang pind for mig tilbage her. Det synes Dorte også lige om. Lige nogle gange mere Dorte. Jeg har også brugt sig lidt over. Det er en lidt lang pind. Og den er... Altså, det er jo nemt, når først man er hernede. Har jeg lige set, om der er et eller andet, jeg laver juks her? Nej, det har jeg ikke. Der er bare en... Det er bare som om, der er en pind, der er lidt... Der er blevet lidt løs. Det er som om, jeg har fået et lille et eller andet. Der foregår noget her. Skal vi med det? Men Snowflower Vest er 55 piger. Og hvor er så billedet hen? Øjeblik. Jeg arbejder for sagen. Se, man render rundt og synes bare, at man forbereder sig, så ender jeg altid i det her alligevel. Ja, jeg tror, jeg vil være det nu. Kom nu. Ja. Den der. Snowflower Vest. Og jeg kunne også se Kirsten Brun, hun er ved at strikke den i. Var det, Kirsten Brun forlager til liv, hvis I ser med derinde. Ja, altså, jeg kommer nogle gange til at tale for, at jeg går ud fra, at alle folk ser alle de samme ting, som jeg ser. Hun er ved at strikke den op. Jeg mener, at det er i det der Loch Lomond, hun har. Den bliver også flot. Sidste gang, der snakkede jeg om det her med, at opskriften er altså korrekt. Så var der en, der skrev til mig. Og nu er jeg ligesom blevet mere ops på, hvad er det, som folk synes er svært. Hvis du er fuldstændig uinteresseret i Snowflower Vesten, så beklager jeg, for nu bruger jeg lige en lille smule tid på det. Der er to
mønsterting i opskriften. Du skal lave et mønster. Her foran, der er det her lille, det er beskrevet. Og så det her med de løftede masker. Det er også beskrevet deri. I to forskellige charts, skemaer, diagrammer. Der skal man være obs på, at det her, det starter man med. Nu skal jeg lige tænke om. Det starter på, uden at vise jer opskriften. Ja. Det beskriver pin 1, 2, 3, 4. Det næste diagram, det starter faktisk ved pin 2. Men altså, det står rigtigt. Der er ikke en fejl i opskriften. Der står faktisk først på pin 2. Nu skal du kigge på diagram 2. Der er en beskrivelse af pin 1, hvor der står at kigge på diagram 1. Pin 2, hvor der står at kigge på diagram 2. Men folk, de tror, at, eller nogen tror, at den første pin i diagrammet, så er pin 1. Det er det ikke. Det er pin 2. Jeg håber virkelig, at jeg får sagt det rigtigt. Fordi... Så er der også noget med hensyn til, når man tager ud her. Op i skulderen. Det her. At når man strikker på den ene pind, så er det noget med nogle omslag. Altså et omslag. Masken. Et omslag. På den næste pind, der skal du strikke omslaget. Du skal strikke omslaget drejet. Og så skal du også tage ud. Nu kan jeg ikke engang huske det. Men det er noget med, hvor man samler den op. At jeg kunne godt se, at der jo hen ved Dorte, hun kom til ligesom at gå en tak for langt ned. Hvis du selv sidder med det her, så giver det mening. Hun kommer ikke til at samle op i den rigtige. Det skal give sådan nogle huller her. Ja, når nu jeg ikke er i gang med det, så er det godt nok svært at forklare. Ja. Jeg prøvede så godt jeg kunne. Og så er det, at før pin 1 er retsiden. Normalt, når man slår op, så tænker man først, at pin er vrangsiden, når du sætter dig med det og begynder at strikke. Det er retsiden. Ja. Jeg prøvede. Yes. Så havde vi jo noget, der hedder MKAL. Steam West. MKAL. Og det gik ikke for mig. Det var ikke mig. Og lige nu jeg sidder og ser folk, der har strikket nogle vildt flotte versioner. Og jeg synes, det der er kommet frem i Clue 4, det ser mega flot ud. Jeg ville dø, hvis jeg skulle strikke. Jeg tænker bare, hold op, det kommer til at tage lang tid. Det. Og så er der bare noget med, at det garn, de grå farver, jeg havde farvet til det, det synes jeg bare ikke passer til det sjal. Jeg synes, det bliver for kedeligt og for træls. Hvis jeg skal strikke det nogensinde, så bliver det nogle andre farver. Clue 3, som kommer, ja, nu ser jo ikke vingen, men altså, hvis nu man siger, det er sådan her, så det er det, der kommer herude. Det ser mega flot ud. Det mønster, der er helt vild med. Men, så mit MKAL blev jo til et Pierre-sjal. Det har jeg. Prøv at se, man kan... Når nu man ikke har strikket på noget i et stykke tid, og man så opdager noget nede i sin strikketaske. Så kommer lige herned igen. Det er der ikke hverken mand eller børn, der behøver at se, fordi så er det væk. Pierre-sjalet af Steven West. Det er det her. Og det synes jeg, at det garn, jeg har farvet, det egnede sig godt til. Så det var det, jeg gik i gang med. Nu er det jo svært at vise, fordi det er jo godt nok blevet langt efterhånden. Og jo, det er den rigtige side, så det er retsiden. Altså, der er noget forskelligt, så man ligesom... jeg kommer ikke til at kede mig. Der er de her trekanter, og så er det... Det eneste, som jeg ikke... synes er mega fedt her i, det er, at man altså lige skal igennem nogle af de her drejede rib-sektioner, og det er også det, jeg er kommet til hernede. Altså, hvor du på retsiden strikker drejet ret, og så almindelig vrang, men på vrangsiden strikker drejet vrang og almindelig ret.
Men heldigvis er de jo ikke så lange, de segmenter. Der. Og det er det, jeg er kommet til her. Og når jeg har gjort det, så kommer der den her. Jeg kan bare spørge, hvis jeg opskriver. Så kommer der den her bord. Og så sad jeg og strikkede det, og så tænkte jeg, det var da utroligt så meget garn, jeg lige pludselig brugte. Altså, jeg kunne slet ikke få det til at passe. Altså, jeg havde været ved at strikke de her, man skulle strikke sådan nogle riller hernede. Og det var kunne slet ikke, det er rigtigt, det var fordi, så skulle jeg så lave de her, så skulle jeg, det er noget med en sammen og et omslag, eller to sammen og et omslag. Og det gav bare ikke det, det skulle give. Og så fandt jeg ud af, at før det her, der var jeg kommet til at lave en masse omslag hernede, fordi man bare i opskriften bliver henvist tilbage til sidst, man strikkede de her trekanter. Og i den første omgang, hvor man strikker trekanter, der laver man udtagninger. Altså der laver man sådan nogle huller her. Men det gør man altså ikke med den her. Så jeg havde for mange masker, og havde så siddet og strikket alle de her lange pinde frem og tilbage, så det måtte jeg lige pille op. Men jeg havde nemlig strikket det tidligere. Så det var derfor, jeg fandt det frem for at finde ud af, hvad er det, der er gået galt for mig. Og så vil jeg bare vise jer, at jeg har det fra tidligere. Det bliver et lækkert, lækkert sjæl. Ikke så nemt at stå og sætte det pænt, når man står foran et kamera på den her måde. Men. Og i sin tid strikkede jeg det her, fordi jeg så det. Ja, igen det der med, at man ser, man bliver inspireret. Det så jeg ved et Jarn Malene. Hun havde strikket det i noget af hendes DK-vægt strumpegarn. Og så bad jeg hende om hjælp til at sætte fire farver sammen. Så det er det, hun har gjort. Og det her, det er jo overhovedet ikke Charlotte farver, men jeg elsker det simpelthen. Altså jeg vil gerne, altså det er jo, jeg tror den øverste, den tror jeg måske bare, den hed beige. Jeg kan ikke huske, hvad de andre hedder, men altså. Det ligger inde på min Ravelry, hvis man gerne vil vide, hvad de hedder, de forskellige farver. Men ja, det er jo så her. Det er jo, det her har jeg strikket, det er det her, jeg er kommet til, at så mangler jeg den her, og den skal på det andet sjæl være sort. Silent TV, jeg lægger det der sammen. Så det er jeg også i gang med. Der er lysrød tast, det, den her op, det gider jeg ikke engang vise jer, fordi det er mit Dubai-sjæl, som jeg overhovedet ikke har strikket på. Det, ja. Det er fordi normalt, så stiller jeg det herop. Fordi efter den gang med afblejningen af trøjen, der er jeg blevet så nervøs for, om solen kommer ind og rammer det her. Så den her taske, den står der, og så har jeg en anden taske, der står der. Fordi det er det, der kunne risikere måske at blive ramt af lys, men det gør det ikke. Jeg har så gang for at tjekke, at det ikke er blevet blejet. Men i hvert fald så står det der, men for at det jo skal se pænt ud for jer, så tog jeg jo taskerne ned. Ja. Sådan kan man godt være lidt fjollet og ramme rundt og gør ting for, at det skal. Så hyggeligt synes jeg ikke, min baggrund den er. Når man ser med ind ved Marie fra Skovstrik, så ser det jo mega hyggeligt ud. Sådan en lille krog har jeg ikke. Så er det nu, jeg vil være irriterende. Fordi, kender I de der podcaster og Malene Playful Knitter? Du ved godt, hvem du er. Som sidder og siger, ja, så har jeg også haft rigtig travlt med noget, fordi jeg strikker bare på noget, men det er en hemmelighed. Og så sidder vi der og tænker, hvad for en hemmelighed? Hvad er det? Jeg har sagt til Malene, at jeg synes, det er pisse irriterende, men det er, fordi jeg er en meget nysgerrig person. Men nu er det min tur til at være hemmelig og være pisse irriterende. Fordi jeg strikker noget hemmeligt. Men jeg vil gerne have lov til at vide, jeg kan godt fortælle lidt om det. Fordi inden jeg gik i gang her, så skyndte jeg mig lige at lytte Pia, 50 Fabulous' sidste podcast igen, hvor hun taler om det her, som er hemmeligt. Og hun har selv fortalt noget om det, så lidt kan jeg godt sige. Jeg er med til at teststrikke hendes Advents sweater. Og den blev pæn. Det plejer det at blive det, der kommer fra Pias hånd. Så. Og hun fortæller om, at man kan bruge en kalender og så videre, og det kan man.
Det var bare ikke lige det, jeg gjorde. Jeg havde lyst til at få en trøje i kaskade. Og eftersom kaskadegarnet, det er altså bare fylder godt for mig, så kunne jeg sagtens, altså jeg kunne skifte det ud. Det, ja. Og så skal jeg sige reklame, fordi jeg bad Amrit om at lægge nogle farver sammen for mig, altså lige, så jeg kunne se det på billedet, hvordan noget det passede sammen. Og det var hun så sød at gøre, og så fortalte jeg, at det var fordi, jeg skulle bruge det til det her. Og så sagde hun, så ville hun gerne give mig 20% i rabat. Så reklame. Det købte mig rabat. Det ser ud som om det er sort. Det er det ikke. Nu gør vi lige det her nummer igen med... Kan vi så få... lidt bedre. Det er en dyb... Prøv lige at gøre sådan her. Dyb blå. Navy hedder den, vist nok. Og så sådan en lysrød. Skal vi se. Den her, den hedder 8393. Den der. Og den her, den hedder 1039. Jeg tager den lige lys igen. Det bliver godt nok mørkt herinde. Ja. Så noget er ved at strikke. Og det bliver så nok om måned, I må se det, fordi jeg synes, Pia sagde hun ikke, at det ville være slut november. Så man ligesom kunne strikke den til jul. Det tror jeg. Så det bliver der, I må se den. Men den strikker jeg på, og det er så derfor det. Men det er jo fordi, vi er nødt til at sidde og sige, at vi strikker på noget, så det ikke ser ud, som om vi ingenting har strikket. Yes. Så vil jeg også bare lige vise noget andet, og det irriterer mig grænseløst, for jeg kan ikke huske, her for nylig, og her tænker jeg, i den her uge, der så jeg en podcast et eller andet sted. En dansk podcast. Hvor en nævner, at hun har brugt. Hun har fundet nogle pinde frem, som hun egentlig synes, hun har lort. Ej, det irriterer mig. Jeg ikke kan huske, hvem det er. Fordi, I ved, hvis man handler ved Ritu, så får man nogle gange enten nogle, så bliver man tilbudt at få nogle hækkelnåle med, eller få nogle strikkepinde med, og jeg har altid sagt nej, fordi jeg synes, det lige noget pange. Så jeg for nylig sagde ja til hækkelnålene, fordi at min datter Luna, hun er begyndt at sidde og fidle lidt med noget hækleri. Ej, de skulle jeg have taget med herind. Hun har lavet sådan nogle søde spøgelser. Nå, lige meget. Dem ser jeg en anden gang. Men... Man bliver også, bare skrabbe det lige lidt, jeg tager den ud. Man bliver også tilbudt sådan en strikkepind, og det sagde jeg også ja til en gang. Og så er det ligget inde i skabet, fordi jamen jeg ikke engang åbnede den der pakke, for jeg tænkte, det ligner jo noget pangel, det her. Undskyld. Men jeg vil ikke sige undskyld helt, fordi det er faktisk ikke noget pangel. Jeg har allerede, altså for det første er det, må ikke det 40 pind. Det tror jeg, det er. Og 40 pin kan jeg faktisk tit godt bruge på et ærme, hvis det er lidt stort. Så derfor så har jeg købt sådan nogle, jeg har både et ærmepindsæt fra Tiaogu, og så køber jeg nogle gange de kort tipper fra Netbro og bruger til ærme også. Men det her, altså der er alle mulige størrelser, og de er altså ikke, altså... Det er jo ikke, fordi de er helt runde ude i spidsen eller noget. Den her er lidt... Men altså, jeg strikkede... For det her, jeg nu tester. Der strikkede jeg halsen. Så det er jo som et kaskadegarn, der strikker halsen på sådan en pind her. Fungerede upåklageligt. Så jeg tænker, at ærmerne, de får også... dem napper jeg også på det her. Så det er bare for at sige, hvis I har sådan noget her liggende, og så tak til, hvem var det, der sagde det? Jeg skyndte mig ind i skabet og tænkte, nu prøver jeg at dele mig og finde den frem, og så finde ud af, hvad skal jeg med den? For jeg havde tænkt, de skulle afleveres nede i genbrugen eller et eller andet. Men nu beholder jeg den, og så ser jeg. Det kan være, der er nogen af dem, jeg synes er træls. Jeg tænker, hvis man kommer ned på en tynd pind, så er det måske lidt dumt, at den der vejer, den er så tyk. Ja, det ved jeg ikke. Det skal prøves af. Nogle gange skal man lade være med at dømme noget ude, før man har prøvet det. Det virker okay. Øjeblik. Vest. Hemmelig test. Det er det.
Så har jeg også købt lidt. Og jeg troede faktisk, jeg ville ende med at... Ja, jeg kan godt lide sin indskudtmang. Det der, I så med, hvor jeg sidder og fortæller om Avena, det er faktisk fra sidste uge. Så det var altså i lørdags. Det var meningen, at jeg ville have podcastet. Så går og ja, så skete der alt muligt, og så endte det med, at det kom bare ikke det til at ske. Så det var en uge gammelt. Men alligevel, jeg troede, det her det blev perioden, hvor jeg ikke købte noget. Men så var det jo det der med at rabat og Mayflower og hvad ved jeg. Så vil jeg lige vise jer, hvad jeg egentlig købte deroppe. Fordi jeg synes virkelig, de der strømpegarner var pæne. Jeg tror nok, den her, det er den eneste, jeg har købt, som ligesom gør det her. Det er jeg ikke altid så pjatte med. Men jeg synes, den her, den gør det på en god måde. Altså det der med, at den sådan prikker lidt. Dem her, det mener jeg, det er nogen, som, som kun laver striber. Det synes jeg, det ser ud til her. Og også hvis jeg kigger på den der. Altså det er jo ikke de rigtige farver, men den viser i hvert fald, at det bliver til striber. Så den her er nogle smukke farver. Den her er nogle smukke farver. Og den her. Og jeg kan godt lide, hvis nu det er fordi, I gerne vil ind og købe noget inden. Altså Sockwool Premium fra Mayflower. Og hvor filen står. Jo, den her den hedder bare Color 1. To. Den her. Det er toeren. Hvor var det stod hen? Fordi det står over ved mig, så giver det ikke mening. Der var det. Toeren. Og... 5. Og den der, jeg havde siddet og strikket i, den hedder 3. Jeg synes, det er nogen. Altså, jeg havde faktisk svært ved at styre mig, for jeg synes virkelig, jeg synes faktisk, at alle farverne i det her var virkelig pæne. Jeg synes virkelig, det er pæne, og jeg synes, det mærker som, jeg synes, det føles som regia opal-agtigt. Det føles som godt strømpegarn med 100 gram i hver nøgle. Og den sidste ting, jeg så købte, fordi det jo altså var -30%. Det her, det har jeg ikke prøvet før. Men jeg hørte over strik Manille. Hun har strikket en trøje, hvor hun har brugt det her. Altså, hvor hun ligesom har lavet nogle striber i. Og det her Elba, det er Brushed Sui Alpaca. Jeg synes, det føles blødt og lækkert. Og som jeg lige kan se det, så burde det være sådan noget, man kan erstatte her med. Så dem har jeg købt. 6 af. I hvid, fordi jeg tænkte, det er sådan en. Ja. Og det koster... Jeg mener, det koster 39 kroner. Så jeg vil sige, selv uden rabat, synes jeg stadigvæk, det er en yderst overkommelig pris. Og så med de der, så fik jeg det som en -30. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, man kan købe det med rabat på deres hjemmeside. Jeg tror måske kun, det er i deres butik. Så. Det er selvfølgelig lidt træls for ja, der bor langt væk fra Brønderslev. Hvad har jeg så mere, jeg vil snakke om? Jeg tror ikke, jeg har mere, der ligger herovre. Så vil jeg gerne snakke om den 5. november. Det er en vigtig, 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 vigtig dag. Den 5. november i Aalborghallen, Aalborg Kongres og Kulturcenter. Der er der fiber folk. Kommer du langvejs fra, så er det. Altså, du kommer med offentlig transport, så er det så nemt. Så skal du stå af inde på banegården og gå under banen og igennem Kildeparken, så er du der. Det kan faktisk næsten ikke være nemmere. Og kommer du herfra, og du skal køre til Sejr, der er gode parkeringsmuligheder lige ved siden af. Det er en ret stor parkeringsplads, der er der. Yes. Men kom nu. Og det værste der, altså det er ikke det værste, fordi søde Helena fra Trillegarn, hun er mega glad for, at hun har fået en bod. Om hvem hun har overtaget fra, det ved jeg ikke. Men Etienne og Ladybug, det kommer ikke.
Men I må love mig at komme alligevel, alle jer andre. Selvom de ikke kommer. Jeg havde glædet mig. Jeg synes, det var lang tid siden, jeg har set deres... Jamen, jeg var aldrig... Kan vidste, at Etienne nogensinde har haft en stand? Ikke en, jeg har prøvet at være ved at se i hvert fald. Men det er, hvad det er. De kan ikke nå det hele og holde til det hele, og det er mega træls. Men I skal komme alligevel, fordi det bliver bare så fedt. Jeg glæder mig helt vildt. Og ja, jeg har planer om at tage noget strikketøj med, og jeg håber, der er et eller andet sted, hvor man kan sidde ned. Og kommer du, så kommer hils på mig. Og ved, at jeg er mega dårlig til navn. Altså, hvis nu for eksempel du kommer og siger til mig, jeg hedder det og det på Instagram, og jeg stadigvæk ser som, ikke kan se det, I kan aflæse mit ansigt, så endelig sig, hvis det var mig, der skrev til dig, at sådan og sådan, eller det, så falder 10 ørerne, fordi jeg vil nødig have, at I render rundt og tror, at jeg er en eller anden hoski-snovski, der ikke kan huske, hvem der skriver til mig, og sådan noget. Jeg er bare virkelig ikke særlig god til at knytte navne og sådan noget. Altså, I ved, hvis nu man er sammen med, når jeg er sammen med mine veninder fra folkeskolen, siger, kan du ikke huske ham og ham, eller hende og hende fra den og den klasse? Nej. Men kan du fortælle mig et eller andet, de har gjort? Så kan det være, jeg kan huske dem. Så kom endelig og sig hej, og ja, jeg skal afsted sammen med Liselotte. Det bliver så dejligt. Liselotte har proklameret, at hun mangler ikke noget, så hun... Så hvis I ser mig sammen med Liselotte, og hun har noget i en pose, så skal I huske at drille hende. Jeg siger ikke sådan noget, fordi nej, jeg mangler heller ikke noget. Men det er del med ikke ensynet med, at jeg ikke køber noget. Jeg kender mig selv. Jeg føler, at jeg har selvindsigt og realitetssans nok til at vide, det skal nok gå galt. Nå, så har jeg en anden ting, som jeg vil tale om her, men som jeg ikke ved, om bliver til noget. Jeg er blevet kontaktet af en fra Messecenter Vesthimmerland. Det er der, det er ude i Aarhus, hvor de plejer at have det her kreamesse også. Og de skal åbenbart have besøg af Christine Feldthaus og Lærke Bagger til et show, der hedder Feldthaus. Jeg skrev ned, Feldthaus og Bagger taber masken. Og så er jeg blevet kontaktet af en på Instagram. Og selvfølgelig så er det, jeg ser det første par dage efter, fordi det er en af de der, hvor at, der ligger en anmodning om, at han gerne vil snakke med mig. Det er ikke altid, jeg ser sådan noget. Hvis ikke beskeden går direkte igennem til mig, så er jeg dum til ikke at opdage det. Men jeg ser godt det her, og det er jo selvfølgelig et mandenavn. Så jeg tænker med det samme, jeg har ikke tid til at være sugar baby for flere. Der er alt for mange, der vil have mig til at være der sugar baby, og ja... Jeg synes ikke, jeg får nok ud af det. Nej, det er pjat. Der er mange mærkelige profiler, der skriver til en, og jeg tvivler på, at de reelt set behersker. De vil nok bare have mine kontooplysninger. Men i hvert fald, han skriver så til mig, at han vil gerne give mig 2 billetter til at give væk. For ligesom at promovere lidt det her. De kommer den 16. januar, fik jeg sagt det. Det er virkelig sandt. Det er 16. januar, og jeg har faktisk ikke selv hørt om det, så det er altså... Det er fint. Jeg vil gerne bruge mere af det. Og jeg har også selv været til... hvad hed det dengang? Jeg har været det til inde i Nordkraft, sammen med Liselotte, hvor Feldthaus og Bakker også kom. Men hed det også Tab og Masken? Det hed nok noget andet der. Det er ligegyldigt. Det var i hvert fald sjovt og en god aften osv. Så jeg vil vældig gerne. Han vil give mig 2 billetter til at give væk, og så 2 billetter til mig og en anden. Og jeg skriver og svarer så, at det lyder mega spændende. Og så går der igen et par dage, og så skriver han så tilbage, jamen han vil sende mig noget. Men jeg har stadigvæk ikke fået det. Så derfor, jeg tror, der kommer en giveaway omkring det her. Og den giveaway vil jeg lave ind på Instagram, fordi for ligesom at være fair over for, at han er helt åben upfront om, at det skal være noget reklame og bla bla bla. Og sådan, så tænker jeg for, at der er flest mulige, der ser det. Det kommer på et tidspunkt. Hvornår? Eller også, så siger Liselotte, stop, hvis han begynder at bede om dine kontooplysninger. Så er det nok ikke reelt. Jeg tror, det er reelt. Yes. Så det. Har jeg mere, jeg vil sige? Vi får gæster i dag. Og vi har nogle søde venner fra Anders, som skrev i går, om vi
vi havde lyst til at besøge. Så det var derfor, lige så fik jeg lige lidt travlt, og far og datter blev sendt ud med hund, og så kunne jeg lige få lidt ro til at ordne det her. Og så skulle jeg lige have gjort lidt rent. Det er vist det, min dag den kommer til at gå med. Og så selvfølgelig, at vi får gæster. Men jeg tror ikke, jeg har mere. Og jeg har ingen idé, om vi ramte en time, eller vi ikke ramte en time, eller... I don't know. Men tusind tak, fordi at I ser med. Det er, altså, jeg glemmer at sige det hver gang. Jeg er fantastisk glad for, at I har accepteret mig i det her miljø, kan man kalde det. Jeg synes, det er så dejligt. Jeg elsker, når I skriver til mig, og jeg vil så gerne svare jer alle sammen, og så går du ved. For så læser jeg alle beskederne, og så har jeg ikke lige tid til at svare. Og så næste gang, jeg vil svare, så er der kommet nogle flere beskeder, og så får jeg ikke svaret på de første. Og sådan. Så nogle gange så er det sådan lidt forsinket, men I skal vide, jeg læser den. Jeg læser jeres beskeder, og jeg bliver mega glad for det. Så tusind tak, fordi I har lyst til at se med her. Og så en anden ting. Jeg kommer ikke til at lave juleklænder. Der er nogen, der spørger om sådan noget med at lave juleklænder. Det gør jeg ikke, og det er fordi, at jeg synes, der er så mange, der gør det og gør det godt. Så jeg kommer bare til at fortsætte helt. Hvis jeg har en idé om en lille serieepisode, hvor vi gennemgår min ønskeliste, så må I jo se ned på et eller andet tidspunkt, når jeg får optaget det. Det kan være, at jeg lægger den ud i en periode, hvor jeg bare åbenbart er fyldt op af teststrik og ikke har tid til at vise noget andet. Jeg ved det ikke. Nu snakker jeg bare for at fylde tiden, og det plejer jeg ikke at behøve at gøre. Så vi stopper bare her. Kan I have det rigtig godt. Ha' en dejlig weekend. Og ja, så ses vi. Og kom til Fiberfolk. Kom til Fiberfolk. Jeg skal kigge ind i kameraet. I skal komme til Fiberfolk. Hej.